Jeg er spændt på, hvornår vi sådan datomæssigt, hvornår vi rammer 1 million coins pakken. Den kommer til at ske i år. Det gør den bare. Okay, du har også lige rød. Det bliver, jeg svær, hvis det bliver før jul, ikke også? Nå, lad os se. Hvad med Icon? Kunne det ikke lige være en Centurion Icon? Umuligt, det er Parejo. Rodri så, og så dobbelt. Rodri dobbelt. Okay, Rodri dobbelt. Rodri dobbelt er imponerende. Hvem er den anden? Åh, det er Levan. Og fordi jeg tænker Rodri dobbelt, så er det jo 89 eller over. Altså fodrum, altså sådan prismæssigt. Nu har du brugt 350.000 coins, nu skal vi lave researchen. Der er 100 spillere i. Du har allerede sikret, ja, omkring hvad, 100k eller sådan noget? Der er 34 dubletter, så det kan nå at komme senere, men kun 4 her. Jacob Silva, er der nogle 4 fischvitter, der kan bruges dernede? Parejo? Duf, ah, men det er stadig det for lavt. Ja, så ryger ned til 83. Og der er ikke lige en Mandy eller nej. Det er stadig del. Det er stadig del. Ja, vi laver undtagelsen 9 wins. Jeg accepterer lige 9 wins, men vi går heller ikke lavere end det, for der er kun 3 spillere med 84. Men du får en. Du har Delict. Det er jo basically Vidic. Samme playstyle. Så skal vi lige have Hullet. Okay, Bernardo Silva. Kæmpe baller. Hvis det ikke var fordi Doku, han var sådan verdens bedste fodboldspiller, havde han nok fået en inform. Så er det, ej, Dukus inform bliver vanvittig, når jeg lige tænker over det. Så hvad er en 85 plus, 50 og 125. Det er ikke dårligt for 9 wins. Jeg sidder bare til, du ved, jeg tænker Road to Glory her jo. Sådan, det er jo komfortabelt. Ja, 83 er selvfølgelig ikke så godt. 425. Det skal lige give noget. Så lige double walk up på Hudaf. Det er 125, 84, super. Så kender man dem igen. Heavy hit, walkout, angriber. Ja, stadig walkout. Chesney. Jeg må være den eneste verden, der kigger efter double walkouts i packs, hvor der kun er én spiller. Det er også en bedrift, vil jeg sige. Nå, nu er vi tilbage til med 4 muligheder og 3 player picks. Ja, ganske rigtigt, så falder rating nærmest. Lige op på noget 87, Donnarumma. Hvad mindre du vil have Hakimi, men det ved du ikke. Hakimi, han er også så langt nede i pris efter han er ikke det? Han er også høj og lav work rates. Det hjælper heller ikke. Sidste player pick. 88. Frankrig. Sand Benz. Okay. Måske en dobbelt. Det havde været vildt, hvis der var dobbelt walkout på 90 i en 50 pack. Ah, det er jo den. Vi nøjes med en Karim Benzema. Come on. Og så tager vi bare en Rashford, baby. Nej. Men stadig. 90 rated. Come on. Jamen, så tager vi ultimative 285. England, højre bak, Liverpool, okay, dobbelt, nej. Lad os se, om vi lige får lige en Modric double workout. Får vi det? Det gør vi, okay. Så lige en babs, jonglerer lidt med en babs. Diani, shit, ja, det var ikke en babs i hvert fald. Fan god, det ikke var hende, der kom frem. Spanien, Parejo. Det er Merino, ej, jeg ved heller ikke, om jeg sagde noget, nej. Øj, hallo, er det Centurion? Er det en Icon? Come on! Icon! Okay, der er ikke dobbelt. Er det så close? Ej, kunne det ikke lige have været Gert Müller? Oh my god, jeg glemte lige Gert Müller var en ting. Jeg var sådan, det bliver dårligt. Jeg ved, det bliver close. Det blev close. Men kunne det ikke lige have været Gert Müller? Oh wow. Okay, fair. Det har også været, altså promokortene, dem høster vi ikke. Men du heller ikke en Centurion, vi fik. Men Icon i Reward, så kunne det... Også fordi du fik faktisk... hvad lå du på? Var du sådan 14 wins eller sådan noget? Trods alt belønnet. Bliv belønnet for 14 wins, det synes jeg sgu i orden. Hvad er han? Han er tør. Ja, han er desværre ikke så god close. Nå, 385. Kom nu, back-to-back Icon. Imagine. Milinkovic igen. Og så lige noget dobbelt. Ja, vi tager det. Kom så. Og det er en Barbie, jeg kan mærke... Ej, det er det ikke. Det er en kvinde. Og det er Sandra. Det er Kroos. Det er 86. Det er tørt. Det er hvad det er. Det er tørt. Ej, du har fået en Icon. Jeg skal synes. Ny dag. Sidste dag for Centurion. KDB. Se, det er altid antiklimatisk, når man ender sådan en situation her. Han vil have Parejo. Han går rating ned. Det er et svært valg. Gør han det? Han tør ikke. Han er iskold. Jeg respekter det. Så skal du også lige tilbage. KDB. Hvor er jeg? Men så skal vi heller ikke se animationen senere. Det er fint, hun bare lige er her. Ikke det der norske angriber, hvor der ikke er Haaland. Så giv os Haaland nu. Come on. Jude, kan du sælge den? Nå, han er faldet meget pris. Okay, ja, siden han tager ham, så går ud for, at den kan sælges. Det kan den! Vamos! Han er godt nok faldet meget pris, men Jude, 14,6. Decent start, trods alt. 100k, 125. Så hvad var det? 2,85 eller sådan noget. Spanien, Parejo sikkert. Laporte. Jeg tænker, walkout. Hallo? Men to be fair, det er bedre. Jeg synes, det er ikke Ronaldo. Nej, det er ikke double walkout. Det er Bernardo Silva. Jeg synes, det er ikke Ronaldo, men ja, Bernardo er det. Jeg tog rating højere, og derfor går han også for mere. Tillykke med Bernardo, Gnabry. 3,85. Flere picks, der var gode. Packsen efterfølgende knap så gode. Er det ikke små? Jeg ved det ikke. Det er ikke engang double walkout. Er det hovedet walkout?
Umuligt at få 3,85 rated. Okay, det er en 86. Okay, så en 86 og 2,85. Så skal det også være... Ja, jeg sad og tænkte Rashford, men Theo kunne det også have... Den er lidt hård. 14,6, fordi player picks er jo det samme som hvis du fik 11, og packsene var ikke ret gode. Jeg håber, at næste promo, der kommer, har sådan bare lidt bedre pack weight end Centurions. Jeg tror bare, det er fordi, der ikke har været så mange kort ude, fordi de også har fokus på icons, så det nok derfor. Men vi har virkelig ikke... Damn. Pakket ret mange af dem. Tager du Hakan? Virkelig? Okay, det er... Nå, okay. Har en låst? Jamen, så du ved, Quicksil Recovery og sådan noget. Det falder ikke noget af. Det var en 90 rated. Får du sikkert bare en 91 nu? Nej, så bliver du skammet. Det må næsten være karma. Perfect link, du. Det her, det er... Det er 16-4, eller hvad? Det er fordi, det er 82. Okay, så det er 14-6. Jeg havde ikke lige set, der stod 82. Jeg troede, der stod 87. Make sense. Frankrig. Angriber. N'Golo. Nå, jeg gad. Så gætter jeg ikke på det walkout. Nej. Det er heller ikke til jer, Jangri. Centurion, det er nu! Det er ikke nu. Det er Martis. Jeg tør ikke sige, det er walkout, for jeg tror faktisk, jeg har taget fejl på ham før. Det skal det dog være. Okay, det er det også. Ikke noget double, dog. Ikke noget vildt bagved. Nej. Jo. Jeg vil sige, Sam Kerr i sådan for 14-6, det er respektabelt. Men du kvikser lidt, så det er jo så lige meget, kan man sige. Men så må du bare blive belønnet her. England, højre bak. Den er sikker hver gang. Er det Trent? Og så double. Det er nærligt. En walkout, og så 2,85 rated. Det er nærligt. Det synes jeg, det er. Okay. Jo, et kort. Vent, hvad? Hvornår han kom du ud? 85... What? Han er for mini-release. Altså bevares, der er ikke Renato Sanchez linket i år. Men det er vel... okay, vi er 100k plus. Det er faktisk godt kort til prisen. Shit. Men ja, hans links er ikke lige så gode længere. Sygt kort ellers fra køjsen. Hold da op. Random, den ikke lige kom frem med det, fordi den ikke er 86. Men de kom også bare før i tiden, der kom de altså frem med 84. Faktisk imponerende, hvor mange af jer, der faktisk får 14,6. Jeg sveder for det. I sidder så jeg bare chiller på det. I stopper så bare på det. Iskoldt. Okay, Oberdorf. Men mindre du vil have de Arby. Er du den type? Mangler du en super sub? Jeg tror ikke, det kan betale sig. Det var nej, går ud fra. Super. Og... Men kunne han så ikke bare have lagt her i? Vi skal over 88. Du kan Evo Depay, hvis du har lyst til det. Igen, jeg tager det bare som nej, det er fint nok. Okay, det var tragiske player picks. Men det ændrer sig nu. Theo? Dobbelt. Okay, det er det. Det er det. Kachawi. Kachau! Hvem har vi så ved siden af? Bare fortsæt PSG og Frankrig. Det er så hyggeligt. Ja, okay. Desværre så kunne jeg godt genkende det ansigt. Hende har jeg set lidt for meget. Bevares noget af til en Caroline Hansen. Lille bitte smule. Red mig. England højre bak. Centerback, så er det Stone, så er det ikke engang walkout. Det er dårligt, lille analyse herfra. Okay, så igen, vi er tilbage. 3,85. Vi får en walkout og 2,85 rated. Det er sådan reglerne er. Men kan vi ikke lige ændre i reglerne? Hvad? Og der er ikke... Er det overhovedet en walkout? Okay, det er det. Og 88. Men der er også igen 2,85 rated. Det kunne den have pakket lige så godt hedde. 2,85 plus walkout. Det er jo basically det, den er. Det er ikke fordi 85 rated går for vild meget, desværre. Men okay, de er faktisk stadig det. Men stadig. Men jeg synes alligevel, vi skal huske. Normalt, der var det her en Team of the Week pakke med 3 discard i til 30k. Så det er jo trods alt bedre. Jeg tror ikke, vi har vel ikke haft mange rewards tilbage den her weekend. Så hvis vi skal nå at have KDB, Musiala, nu vi er i Tyskland, Bayern, så er det ved at være op over. Olga Tøsen. Hun kan jo Evos, er ret sikker på, til 86 rated, og så er hun også god, så ikke dumt, lidt mere Centurion, ja okay, ja, ved du hvad, vi har set værd. Danmark, man vil gider ikke se Danmark i 100k, gider ikke se Eriksen, det gider du ikke, jeg gør ikke. Tysk igen, CM Cruz, Gündo, dobbelt, nej, vores Tjekko, han hygger lidt, 2 gange, ja, det er jo en. Saliba, han var jo 60k for et par uger siden, og der er gået noget helt galt siden da, altså, jeg fatter det ikke. 3,85. Frankrig, angriber, Griezmann, og der er dobbelt, så vi starter med Griezmann, og så lige en babs bagved. Puteas, okay, stadig, loot, ja, han er dog faldet rigtig meget pris. De der 120-30k, der han lå på for hvad, en uge siden, det er han ikke mere, og hun er selvfølgelig heller ikke, men er vi... Vi er nede i sådan 60.000, han er lidt bare halveret i pris på hvad, under en uge. Men det var altid noget, det her det var worth for 14 wins.